Burde han ikke lave noget? Jo. Seriøst, burde han ikke lave noget? Se lige den lækre dressing. Det går ud til at grille. Det ser meget godt ud, det der var, Gustav. Du er god. Vi starter med at lave sommersalsa. Til den sommersalsa, der skal vi bruge jordbær. Hvis man ikke har jordbær, eller hvis man tænker, ah, jeg har ikke tilbage med jordbær i min mad, så kan man sagtens skifte de 10 jordbær ud til bruge med cherrytomater. Eller 3 almindelige tomater. Det styrer man helt selv. Vi har vasket hænder. Vi er klar til at lave det. Gustav, vi skal skylle og skære agurk og jordbær i små tern. Hvad tager du? Agurk eller jordbær? Jordbær. Nej. Fordi der skal være jordbær nok, når vi skal lave det her, så... Ja, jamen det er der også. Nej, det er der ikke. Jeg starter... Prøv at høre, nu har du noget at fortælle dig næste. Jeg starter med at bruge... Altså... tag de 10, man skal bruge. Nu skal jeg ligesom ikke snakke. Præcis. Og så spiser jeg resten. Så ja. Det vil sige, nu tager den her. Værsgo. Nej, Mikkel! Gustav, det går ikke. Jo, det går. Hallo. Det går ikke. Hallo. Vi skylder lige jordbær med her. Oh. Yes! Vi tager 10 jordbær. De skal bare lige skære i nogle lidt mindre stykker. Nu er de her jordbær ikke så store, så jeg tænker, at vi skærer dem i kvarte. Synes jeg er en rigtig, rigtig, rigtig dejlig størrelse. Gustav, hvad er du gang i? Jeg har taget min agurk. Og så? Det er sommer. Skal jeg have bare lige en enkelt. Nå, undskyld Gustav, jeg har totalt meget ved at afbryde dig. Yes. Men du lige hvad du gør. Ja. Så henter jeg min telefon, fordi jeg håber, at Signe har sendt dig sms'er. Yes. Ja. Nå, nu kan vi forhåbentlig gå i gang. Så det jeg har gjort, det er, jeg har halveret min agurk, så den ender i de her... Både nu har jeg så skåret lidt i forvejen, men så ender den altså i sådan her båd, og så skærer du den midt over, og så går du ligesom her, hvor du så laver dem til dem her. Så de skal egentlig bare være sådan nogle former for trekanter. Se det her, jeg har lige overhen en halv dl af mynte. Det dufter ligesom med tandlægens tyggegummi. Og der er de skyllet, så har jeg duppet det tør. Og det jeg så gør nu, det er, at jeg hakker det rigtig, rigtig, rigtig fint. Læg mærke til, hvordan jeg bruger bjørneklubben her, så jeg ligesom beskytter mine fingre, men stadig samtidig får det hakket rigtig, rigtig, rigtig fint. Gustav, vil du ikke finde en masse teskeer? Jo. Jo! Yeah. Skal I se her? Der er mynte, og det kommer vi simpelthen op i skålen. Kan du godt lide mynte? Ja. Hvis man ikke er så lige med myntesmagen, så kan man altid bare lige sige lidt mindre. Er man helt med den, så kan man sige lidt mere. Du fik appelsinen. Yes, den skal skæres, og så skal den presses. Vil du presse den med dine bare hænder, eller vil du gerne have en mormor presser? Mormor presser! Yes! Så... lige midt. Så, nu skal vi se her. Vi har appelsinsaft. Har vi her. Gustav han har holdt det rigtig, rigtig, rigtig fint. Ned til vores appelsinsaft, der tilføjer vi lige 2 spiseskære olivenolie. Og så rører du, Gustav. Du er dressingmaster. Det kan vi godt sige, ja. Så har bare lige sådan en teskæde her. Her en teskæde her. Ja. En. Og... to spiseskeer olivenolie. En halv spiseske honning. Det er da så virkelig syre. Ja, det skal bare være rigtig godt. Halv spiseske. Det er cirka sådan der. Ungefær. Og så skal vi have lidt salt. Det er bare sådan en knivspids. Og det er peber. Var det en knivspids? Ja, så ungt. Ish. Og så en lille smule peber. Yeah. Ja. Når det så er gjort, så skal det hældes over vores agurke jordbær mynte.
Gør du det? Er det nok nu? Ja, bare hælde det hele over. Så. Ja, kom, kom, kom. Nej, det er sådan noget slagtarmskidt. Så! Og vi lige der rundt, og så kan det lige stå og marinere. Og så kan vi jo lige gå skarpt. Vi kan jo lige smage på det og se, om det er noget, vi kan godkende. Yeah. Skal vi lige... Hov, jeg skal da have jordbær. Jeg skal da kun have ren luft. Skål! Åh, oh, den kiggede på mig, den der. Ej, Gustav! Ej, det gjorde den der også. Ej, det er ikke plastik. Hallo! Nej. Det er meget godt. Mm-hmm. Jordbærsalsa. Sommersalsa. Kommer nu hen og står. Har man ikke jordbær, så bruger man så bare chage tomater. Det er det. Vi skal til burger dressing. Gustav! Vi har besluttet, eller jeg har besluttet, at jeg ved, at du elsker svensk. Ikke også? Du elsker snask, og du elsker dressing. Ja. Så hvis I har børn, eller I selv er nogen, der elsker snask og elsker dressing, så er tippet, lav en dobbelt portion af dressingen. Ja, ikke også? Jeg ved godt, du elsker snask. Ja. Ja, dobbelt portion af dressing. Så det er det, vi gør. Vi laver simpelthen dobbelt portion af dressing. Så. Vi skal bruge 4 spiseskeer ketchup. Yes. Til en almindelig portion skal vi bruge 2 spiseskeer ketchup. Kom. Yes. Du skal bare fyre på. Helt op. En. To. Det er så til en portion. Tre. Og fire. Det er til dobbelt portion. Så, vi laver dobbelt portion, og så skal vi bruge mayo-kluster. Mayo. Vi bruger sådan en fra bøtte her. Man kan altså også bare bruge den fra tube. Det er jo altså helt selv. Men sammen med mayo, så 4 spiseskeer til dobbelt portion, og 2 spiseskeer til en enkelt portion. Og så skal vi bruge søg fransk sennep. Ta-da-da! Det er søg fransk sennep, Gustav. Det er ikke farligt. Det er stadig sennep. Nej, fordi prøv at høre, det smager som i noget helt andet. Altså, jeg bryder mig heller ikke om sennep normalt, ikke også? Fordi jeg synes faktisk, sennep det er sådan noget, som kun lige fungerer sådan en marinese. Hvis man ikke har sød fransk sennep. Vil du smage? Nej. Hvis man ikke har sød fransk sennep, så kan man sagtens bare bruge en Dijon sennep. Men, så skal I ikke bruge en spiseske til en portion. Så skal I måske bruge en halv teske. Og så kan I komme lidt honning i, fordi så gør I den så. Ikke også? Vi laver dobbelt, så der kommer 2 spiseskeer i. 1, 2! Værsgo, Gustav. Du må gerne røre det rundt. Ej, Gustav, du kan ikke lide sennep, eller hvad? Jeg hader sennep. Men også lidt søg sennep? Ja. Der er ikke noget galt med søg sennep? Der er så meget galt med noget, der bare hedder sennep. Du kan ikke mene, at den sennep giver den en god farve, vel? Så lækkert. Se lige den lækre dressing. Mmm. Og vi skal smage på den, Gustav. Kom. Værsgo. Hvad skete der lige der? Det var lige... Skal der med sennep i? Nej. Skal der med ketchup i? Nu kan der have lidt mere ketchup i. En lille skrue. Jeg tror også, det er fordi, at det er den der mayo, den er meget markant i sin mayo-smag. Så. Burger dressing. Så skal vi selvfølgelig lige have tilsat den sidste ting. Den er ikke til, hvad det er, den er resten af. Så. Vi skal nemlig have noget hvidløg. Ikke også? Vi skal bruge 1 hvidløgsfed til 1 portion, og 2 hvidløgsfed til 2 portioner. Og nu har vi jo lavet 2 portioner, så det bliver altså 2 hvidløgsfed. Gustav, vil du finde hvidløgspresser om? Mhm. Fordi man kunne sagtens hakke... Den ligger derovre, Gustav. Den ligger derovre. Man kan hakke hvidløgsfedene fint, eller man kan bruge hvidløgspresser. Og hvidløgspresser, det er en dårlig metode.
men den er effektiv. Den er effektiv. Og så siger jeg bare, velkommen i køkkenet, mig og Gustav. Værsgo. Det fikser du. Så skal vi sige, at vi har skrevet noget til os. Det er afhængigt. Jeg plejer altid lige at synge. Ja, så finder jeg de to nye smagskiger. Kan jeg ikke gøre det? Jo. Så er det. Nej, jeg vil lige rukke her. Sådan der. En dejlig dressing fyldt med sød stemmer. Mm-hmm. Okay, det er faktisk en kæmpe forskel, der sker, når man kommer videre, ikke også? Oh. Yeah! Den er god! Vi skal bruge to kyllingebrystfiléer til den her opskrift. Og så siger man, hey, vi skal være fire, men vi skal lave kun to. Og grunden til, at vi gør det, det er, når kyllingebrysterne er færdigt tilberedt, så deler vi dem i to. Vi flytter dem simpelthen på langs, og så har vi sådan noget. Vil man gerne have, at tilberedningen går en smule hurtigere, så kan man faktisk flække dem med det samme. Og så kan man stege dem. Så skal de have nær så lang tid. Det, der så er risikoen, det er, at man kan godt komme til at risikere, at kyllingebrystfiléerne bliver en smule tørre. Så det er så lige lidt, hvad man har lyst til, og hvad man ikke har lyst til. Så går nu rører jeg dem her, fordi så skal du ikke røre ved dem. Er jeg også? Yes. Så, hvis du vil finde noget paprika. Paprika? Noget paprika. Fordi så kan jeg nemlig med min rene hånd tage noget salt. Hvor meget paprika? Jeg skal faktisk bruge cirka 1 teske. Men jeg tænker, at det vi gør, det er, nu gør jeg lige sådan her, så kan man bare lige drysle. Yes. Ja, kom. Jy, mere. Og på den side. Ja, ja, ja. Super. Vender jeg lige om. Perfekt. Paprika, paprika, paprika. Sådan. Fedt. Og så en knivspids. Pfeffer. Altså peber. Pfeffer, peber. Pfeffer. Gustav, ved du hvad paprika hedder på tysk? Barbara, ikke? Nej. Ja, sådan helt ærligt. Hvad tror du, paprika hedder i tysk? Peber hedder jo pfeffer. Og salt hedder salz. Hvad hedder paprika? Paprika. Lige præcis, det var paprika. Paprika. Paprika på tysk hedder paprika. Men det var ikke spændende. Hov, og så skal vi lige have folk til at stemme nu, Gustav. Mm-hmm. Vi skal have at vide, hvem vi stoler allermest på. Okay. Hvem skal være grillmeister i dag? Skal det være mig? Mikkel? Mikkel! Eller? Mig! Det er for dårligt. Du ser, at jeg stemmer. I har ikke minutter til at stemme. Skriv i kommentarer til dem nu. Hvem skal være grillmester i dag? Skal det være Mikkel? Eller skal... Benja, du har ikke noget medfølelse på det der. Skal det være Mikkel? Eller skal det være Gustav? Stem nu i kommentarfeltet. Skriv Mikkel eller Gustav. Til den, I gerne vil have, bliver grillmeister. Så, og jeg skal lige hænder, fordi hver gang jeg har rødt kød, hvad skal det her? Gustav, hvem tror du, de ender? Jeg tror faktisk, at de vælger her. Det ved bare, at man kan aldrig vide, hvad vores serier de gør. Vores serier er jo loose cannons, men på den gode måde. Gustav fører. Hvad? Stop! Hør Gustav! Hold nu op, mand! Mindre røg, I må ikke betjene det. Hvor mange stemmer har Gustav? 7-1 vil jeg skyde på. 7-1! Hallo? 8-1. 8-1! 9-1. 9-1! Har du 1? 10-1. 10-1! Stop! Okay. 11-1. Stop. Okay, det er... 12-1. Jeg skal lige dobbelttjekke her. Kan det virkelig godt passe, at der står det? Det er, vi har en computer herovre, der kan finde det. Ej, okay. Wow. Nej. Kan jeg så ikke gå ud på forhånd? Jeg tror ikke, at jeg kan nå det længere. Her er det. 15-1. Gustav, kunne du prøve at tænke det? Okay.
Det er jeres dag. Jeg havde en god joke klar. Ventende på jer. Men når I ikke lige fik set mig som ringmeister, så er det helt okay. Hej hej. Hop. Hej hej. Er du klar, Hovedet Gustav? Ja, jeg er lige i gang med at tage op. Jeg rykker lige lyset. Jeg rykker lige parasollen, tror jeg. Der kom Mille. Så er den klar. Lige om lidt. Nu har Gustav fået lov til at blive grillmeister. Og det, der kommer til at ske lige om lidt, det er, at Gustav han går ud og griller de her kyllingefiléer. De skal grilles af sådan cirka 6 på hver side, så de bliver helt gennemstægte. Mens Gustav griller, så tager jeg en peberfrugt, skærer den i kvart, skyller den selvfølgelig, og så pensler jeg med olie. Samtidig tager jeg også lige en squash, og den vælger jeg så skærer jeg nogle tykke strimler, som nogle aflange strimler. Så kan vi grille dem, og så bruger vi dem med det som fyld i vores burger. Og så skal vi selvfølgelig have nogle burgerboller til, og vi vælger lige at skyde lidt. Så det er jo meget vigtigt at holde hygiejnen, når man steger noget rødt kød. Så ja, vi har den her til filerne, så har vi den her til når Miki kommer med grøntsagerne. Og så med tiden kommer der så lige en gaffel, som jeg så kan tage dem over på tallerkenen med. Og det bliver så en ny tallerken, fordi den her, der har de været på som rå. Men vi tager dem, smider dem på grillen. Og venter. Så skal man bare vente i 2 minutter. Og jeg er fuld gang herinde med lige at skære grøntsagerne til. Og igen venner, hvis I ikke har en grill, så kan I sagtens bare bruge en pande. Så tænd en pande, kom lidt olie på. Jeg hører faktisk ikke engang, at komme olie på grøntsagerne her. Og så er det bare at gå i vok. Kom. Vi går ud til at grille. Burde han ikke lave noget? Jo. Seriøst, burde han ikke lave noget? Godt. Ja. Prøv lige at se. Det ser da godt ud, hva'? Det ser dejligt ud. Jeg tror bare, vi skal lukke den der. Og så bare... Ja, den er for det også lidt godt. Jo. Ja. Så. Gustav, det var ærgerligt, at vi ikke havde flere jordbær, hva'? Ja, det. Jeg sad sådan nemlig både med hende. Ej, ærgerligt, at vi ikke havde flere jordbær, fordi så havde du garanteret at spise dem alle sammen. Skal vi pranke Gustav? Skal vi pranke Gustav? Ja eller nej? Skriv det i kommentarfeltet nu. 10 sekunder. Ja til prank. Nej til prank. Jeg har verdens bedste prank. Den handler om yoga. Okay, please sig ja, please sig ja, please sig ja, please sig ja. Okay. Der kommer jæger ind. Vi skal prank Gustav? Mm. Fedt. Tag et yoga. Jeg skylder den lige. Og så... Gustav, smagte den godt, den der jordbær? Ja. Det er lige, hvad man har brug for.
Der var ikke noget mærke ved det der. Jo, der. Var der? Sæt op. Kunne du smage det? Var der sennep på? Der var sennep i. Du kan ikke smage det. Du kan godt lide sennep. Fy for fanden. Har du puttet sennep i? Ja, du kan ikke smage det, gutter. Nu kan jeg. Nå, du kan ej. Du kan ikke smage det. Fy for. Det ser meget godt ud, det der var, Gustav. Du er god. Burger, burger, burger. Jeg har taget de her burgerboller, flækket med to, vi kan se, så vi har en top og en bund. På hver kommer jeg en god ske dressing. På underbunden kommer vi også lige et fint lille salat med. Sådan der. Lidt gurk. Har vi fine kylder. Nøj, nøj, nøj. Vil du have noget remme på den der så? Hvor meget snask skal du lige have på? Det ved jeg ikke. Nok til at det snask. Hold da, Magne. Vil du have noget sød og sønder på også? Nej, tak. Så! Burger med grillet kylling, en sommersalsa. Og den serverer vi selvfølgelig bare i siden af, ikke også? Så Gustav, er det ikke bare noget med, at vi siger mega meget tak for i dag? Mega tak for i dag. Ha' det rigtig godt. Pas godt på jer selv. Hej hej. Hej hej. Ej, undskyld, men nu tog jeg burgeren fra dig. Vi skal lige smage. Åh, det er ja, jeg har meget bøbt øjeblikket med burgeren.